Fordi så vil jeg nemlig foreslå, tak til Anders Larsen, du skal jo også have et ubehageligt spørgsmål. Det er jo ligesom det, jeg er blevet hyret til. Men i mellemtiden, mens jeg stiller dig ubehageligt spørgsmål, så netop så kan resten af panelet være søde sætte sig herop. Og det, jeg godt kunne tænke mig at spørge dig om, inden nu, at vi overlader ordet til tilhørende, det er, det er jo rigtig nemt at sidde og være sur på Piratpartiet i Sverige. Dels fordi de bor i Sverige. Dels fordi det er en organisation, som I ikke bryder jer om. Dem skal vi jo høre senere på eftermiddagen. Men det er jo jeres kunder, der er kriminaliseret. Det er den ungdom, som du siger, der er kommet for at blive. Altså, for nu at blive det, du kalder musikersprog. Altså, hvorfor pusse panserne på dem, som elsker jer aller højst? Hvorfor gør det til en politisag? Ja, men der er ikke overensstemmelse mellem Piratpartiet og så alle de unge. For det første er alle unge jo ikke meldt sig ind i Piratpartiet. Er unge, der har lyst til at slippe billigt, er jo ikke lige med, at de har meldt sig ind og betaler fuld kontingent Nej, i Piratpartiet. Nej, men de gør, som det passer dem, ikke? I meget høj grad er der jo nogle vaner, som jeg er enig i, har udviklet sig over de senere år. Så vi pusser ikke panserbasserne på dem. Det var det, jeg sagde til sidst. Hverken de åndelige eller de konkrete panserbasser. Jeg synes faktisk, at der er god grund til i et vist omfang at ignorere dem. Og jeg er ikke sur på Piratpartiet. Jeg gider bare ikke høre på deres udsøgt elendige forklaring. For det er jo sådan, at mange af Piratparti-ejerne simpelthen er blevet taget i ulovlig aktivitet inden for det net, hvor de siger, at alt skal være frit. Men vil det sige dermed, for nu skal jeg lige forstå det rigtigt, du siger, at I pusser ikke panserbasserne på, men det er jo det svar, vi har i dag, som vi også talte med Peter Synge om. Det er jo det svar, vi har i dag. Det er vel politianmeldelser, det er rettens vej osv. Så hvis ikke du vil det, hvad, altså, det er jo dine egne kunder, eller jeres egne kunder, I risikerer, eller som lige nu er kriminaliseret. Nu ved jeg ikke, om Schøning har, han har en højere uddannelse end mig. Jeg er på civilingeniør. Han er jo, han er i hvert fald højere. Jeg synes, det er et problem med nogle af de der opholdsretsfolk. Vi må godt sige noget, selvom vi ikke er professorer. Skal vi ikke bare jeg synes, det er et problem med nogle af de der opholdsretsfolk, at de er for høje. Nå, det er noget andet. Men bortset fra det, det er jo ikke, der er jo ikke synonym mellem at pusse panserbasserne på de her folk fra Piratpartiet. Jeg mener, det er en forsvindende bevægelse. Det betyder Nej, ikke så jeg taler ikke om Piratpartiet. Jeg taler godt, om alle de unge, mine godt. Teenagers. Så er vi inde i noget helt andet. Ja. Jamen, der skal man simpelthen lave en hel konference om det, og så sige, hvordan klarer man den ting med den nye generation? Det er jo forskrækker man også at høre de AC-unge, at de har de prioriteringer og de former for adfærd. Det er jeg ikke glad for, og det er en stor opdragsopgave. Mit første bud, det er at tage fat på den tidligere, inden de blev AC-unge. Og det andet, det er selvfølgelig at være skarp med lægen, hvis det er meget. Og så i øvrigt lave kampagner, at lave i Copydan i nogle sammenhæng i AVU, en af foreningerne i Copydan. Der har vi simpelthen lige udgivet en publikation, det vil sige, vi har finansieret den omkring de audiovisuelle medier. Det er en lærebog, og det er klart, at der er nordkoreansk indoktrinering nede i lærebogen, for der er jo tale om, at vi støtter ophavsret. Det vil sige, at vi på det marked, der går vi simpelthen ud og prøver at påvirke folk, ikke? Men nu synes jeg ikke, jeg skal sige mere. Nej, det skal du heller ikke. Peter Schøning har en kommentar til det. Ja, tak. Fordi, Mette, det er ikke korrekt, at det, der blev sagt her i formiddag, er, at svaret på problemerne er at sagsøge folk og melde dem til politiet. Vi har netop sagt, at selvfølgelig er det at håndhæve ophavsret noget, vi fortsat skal gøre, men at vi løser ikke problemerne ved at sagsøge folk. Det er ikke ved at slæbe forbrugerne i retten eller vælge dem til politiet, at problemerne bliver løst. Men det er den eneste vej, vi har lige nu, ikke? Det er det overhovedet ikke, nej. Der er masser af andre veje. En af vejene er at skabe det, der hedder de lovlige alternativer, det vil sige at gøre det så let og attraktivt som muligt for forbrugerne at få adgang til materialet lovligt. Der findes ikke nogen rettighedsorganisation, der ikke dag og nat arbejder på at skabe nye forretningsmodeller på det her område. Og der er masser af muligheder i dag for at gøre det. Senest har vi også set på litteraturområdet, man digitaliserer bøgerne, man laver lydbøger, man laver e-bøger og sådan noget der. Desværre så ender det også i mere piratkopiering, end de kendte i forvejen. Så det er en del af udfordringerne, det er, at selvom man har de lovlige alternativer, så bliver der altså stadigvæk piratkopieret en masse. Det skal man forsøge at løse. En af metoderne er helt klart, som Anders også har været inde på, information. Men man løser jo ikke problemerne ved at lave generelle informationskampagner. Jeg tror sidst på dagen, der kommer en, der er ekspert i det. Sundhedsstyrelsens kampagne om at spise grønt og sådan noget. Får man jo ikke folk alene til at spise grønt, fordi der er en generel informationskampagne. Jeg kan godt se, at du kommer og siger, spise grønt, prøv at lade være med at blive ret. Ja, præcis. Nemlig...
det løser det ikke alene, men det man kunne gøre, det var at kombinere de generelle informationskampagner med nogle mere målrettede informationskampagner, hvor man er altså mere målrettet til dem, som vitterlig er engageret i ulovlig fildeling, og informere dem om ulovlighederne ved det, skadevirkningen ved det, således at man går mere målrettet til værk. Så det er det, som Anders kaldte for brevmodellen. Jeg vil gerne give ord til Jørgen Blomqvist, men jeg skal lige jo understrege, at det er jer, der skal stille spørgsmål, så det er jo typisk for mig bare at begynde at gå i gang. Men vi har tre mand stående med mikrofoner, så meld jer endelig på banen. Jeg skal nok kigge op fra mine noter og holde øje med, om der er spørgsmål. Værsgo. Og vi skal jo også først og fremmest tage fat på dem, som er, hvad hedder det, formidlere af alt det her. Fordi den ideelle businessmodel i vores dage, den består i, at man sætter et netværk op, sådan at alle teenagerne og alle forbrugerne kan krænke rettighederne og bringe sig i fedtefadet ved at overtræde loven, hvorimod man selv ikke har nogen forpligtelse til at gøre andet end noget som helst end at tjene penge. Og det er jo en syg forretningsmodel, som vi ikke kan acceptere. Det er helt sikkert, at vejen frem bliver med det gode eller det onde, at service providers, teleselskaber og alle dem, der står for internettet, bliver nødt til at tage en mere aktiv rolle med at hjælpe med at forhindre de ting her. Og lad mig sige med det store bogstaver, at jeg er en meget stærk tilhænger af, at man for eksempel skal have privatlivets fred. Det er ikke meningen, at der er nogen, der skal sidde og holde øje med, om man nu der downloader den ene eller den anden slags film til lørdag aften. Det skal være sådan, at Novo skal have fuld fortrolighed omkring, hvad det er for medicinsk litteratur, de sidder og kigger på, fordi det vil deres konkurrenter frygtelig gerne vide noget om, for at vide, hvor de er på vej hen. Der er en hel masse fundamentale ting her, som vil kræve stort arbejde at gøre noget ved, men det må vi se at komme i gang med. Og den gode nyhed er jo også, at i den senere tid kan vi se, at de her service providers, de er jo ved at komme med på den, fordi de mere og mere også kan se, at der er penge at tjene i at levere indhold, og derfor har de også brug for ophavsretten. Så det går den rigtige vej, men vi skal skubbe den udvikling meget længere frem. Ja. Spørgsmål? Der kommer et dernede, ja. Det er måske en god idé lige at sige navn og hvad man i øvrigt render rundt og laver. Jeg hedder Jørgen Burkert. Og jeg er formand for Foreningen af Danske Videnskabsredaktører. Vi redaktører, vi redigerer de danske videnskabelige tidsskrifter. Mange af os får ikke nogen penge for det. Men vi har en ophavsret, der sørger for, at vores forskere giver det tidsskrift, vi arbejder for, ophavsretsretten i fællesskab. Og så kan vi så få solgt vores tidsskrifter. Og derved får vi altså kvalitetsvurderet vores videnskab. Det er det, vi lever af i stor udstrækning. Men desværre er vi meget svage i vores forening. Vi har ikke særlig gode til at spille musik, og heller ikke særlig lydhører i pressen. Så vi har svært ved at få vores synspunkter igennem. Og vores problem er, at den krænkende part ikke er en rødhåret skotte, men sidder lidt længere nede i H.C. Andersens Boulevard, nemlig på Styrelsen for Bibliotek og Medier, som igennem snart 7 år har arbejdet for at tage ophavsretten fra danske forskere. Det er en ting, som ikke er kommet frem, fordi den holder man pænt inden for sig selv i bibliotekskredse, og så sørger man for at lave lobbyarbejde. Når man laver rapporter til ministeriet, sørger man behændigt for, at vores synspunkter ikke er med. De ved udmærket, at vi eksisterer. De sørger for, at de ikke er med. Vi bliver manipuleret. Ganske enkelt. Så mit spørgsmål til panelet, det er, hvad kan vi gøre for at få en åben diskussion, når statsinstitutioner vil ophæve ophavsretten på punkter, som måske kan være fatale? Ja, Anders Larsen. Frækt tager jeg ordet, selvom de er ved endnu mere om det, men jeg var med i en lobbygruppe omkring kapitel 3, altså de fastansattes rettigheder, og jeg vil sige til dig, at jeg mener det kort svar, det er, gør det til noget samfundsmæssigt, og gør det til noget i forhold til den gruppe, du repræsenterer, fordi er det musikere, komponister, eller er det journalister, eller er det UBVA, freelanceforskere, eller hvad det nu er, så er det uheldigt at sige fra statens side, alt det der, det gider vi ikke have med at gøre, vi præsumptivt erobrer den ophavsret på den ene eller anden måde, altså lovgivningsmæssigt. Men jeg mener simpelthen, at man skal forklare sig selv som gruppe i samfundet. Det er et samfundsspørgsmål. Det er ikke et juridisk spørgsmål. Tak. Er der andre bud?
Ikke andet end, at altså, AC er medforhandler her. Det er en fagforening, og det er klart, at hvis man står svagt, så må man jo gå sammen og blandt andet bruge fagforeninger og lignende instrumenter til at gøre sine synspunkter gældende. Nogle gange så lykkes det, nogle gange gør det ikke. Goddag. Vi har truffet hinanden før. Jeg vil bare sige, at kan I høre mig? Det er ham, skraldemanden. Det er nemlig skraldemanden. UBVA har været med som repræsentant i Open Access-udvalget og grundlæggende tilhænger af Open Access. Vi mener ikke, der er tale om, at man stjæler forskernes ophavsret, men om, at de artikler, man laver som led i universitetsforskning, bliver lagt ud til folket, i stedet for at blive solgt til forlag, som så kan tage penge for det. Vi mener ikke, det er det samme som at stjæle forskernes ophavsret. Ja. Jeg synes, det er et fint et synspunkt at have, og det kan man jo have gratis. Men de danske tidsskrifter forsvinder på stribe, og vi får en total udslettelse, hvis den model af open access kommer igennem, som er det, der hedder den grønne model, hvor forlagene ikke får kompensation for tabte fortjenester. Fortjenester i Danmark er ikke nogen, der tjener penge. Det går til korrekturlæsning, til bogtrykkere, til folk, der laver layout. Vi får næsten ikke nogen penge i vores system, og den grønne open access vil ødelægge et helt område inden for videnskaben. Så jeg vil opfordre AC til at få en åben diskussion. Jeg vil bare have, I vil ikke have, at AC skal gå ind fra den ene eller den anden måde. Jeg synes selv, at open access er en god ting, når man får kompensation. Den gyldne open access er helt fint. Men tyveri, det er den grønne. Og så tror jeg, vil runde den af der, fordi det lyder som om, vi skal drikke en kop kaffe, når vi holder pause. Men en relevant kop kaffe. Der er et spørgsmål dernede. Ja. Jeg er Pia Rav, formand for Danske Jazz Beat og Folkemusikautorer. Og jeg vil godt prøve at knytte en kommentar til, og som også munder ud en slags spørgsmål, til balancen mellem piraterne og de gode unge. Jeg tror faktisk, det er tiden, at vi begynder at gribe i egen barm og rydder ud i de selvmodsigelser, som vi faktisk selv også oppe på tavlen der står indenfor. Nemlig, at der ikke umiddelbart kan sættes lighedstegn mellem ophavsretten og copyrighten, som er symboliseret ved det C-tegn. Det kan man ikke, og en af grundene, efter min mening, til at de gode unge, som nogen kalder dem, falder for piraternes budskaber, det er jo, at der er en stigende social bevidsthed i de unge generationer, som blandt andet reagerer, når corporate business control på angloamerikansk vis sætter sig både på medicinalforskning og på scientific publishing og på musik og på frøformering og hvad ved jeg, medicinalforskning. Hvis ikke vi selv rydder ud i det lighedstegn, som meget ofte bliver sat internationalt mellem author's rights og copyright, så får vi aldrig de unge til at forstå, at de ikke kæmper imod rettighederne hos dem, der skaber værkerne af alle slags, når de kæmper imod corporate business control. Ved at have copyrighten, så ender de med at afskaffe ophavsretten til vores alles gavn. Men er de så politisk bevidste, de unge, der stjæler med arme og ben, eller stjæler de bare med arme og ben? Altså, sætter de et lighedstegn mellem storkapitalen, og det kan være lige meget, og det er ikke Pia sang den der, fordi det er i virkeligheden et ondt pladeselskab, der var en af jer, der tidligere var inde på det også, som skummer fløden. Altså, tror I det handler om, dybest set om bevidsthed, eller om det handler om at gøre det nemmere for folk at komme til at betale for noget, som de har masser af penge, de unge mennesker. Så de vil vel i virkeligheden gerne, de har bare ikke set den sammenhæng måske. Ja, først Jørgen og så der. Jamen, jeg tror da nok, der kan være noget om det. Jeg kan ikke lige at sætte det som en modsætning mellem copyright og ophavsret, for det er grundlæggende det samme. Forskellen er meget små. Men det er klart, at ophavsretten som institution selvfølgelig har flere funktioner, og den ene er at sikre de enkelte ophavsmænd og musikere og udøvende osv. i forhold til de producenter, som bruger deres værker, og så sikre investeringerne, som producenterne laver i forhold til blandt andet forbrugerne. Det er klart, at det er en dobbeltfunktion, der ligger i de samme rettigheder. Og jeg tror ikke, der ligger nogen modsætning i det, men det er da klart, at vi skal jo være sikre på, blandt andet i den pædagogiske virksomhed, som Peter snakker om, at det er da klart, at der er flere elementer i det. Og måske skulle vi også lære folk at forstå,
at jamen, vi kan da godt afskaffe medicinalfirmaerne, men så kan godt være, at vi får mindre medicin. Det kan godt være, at vi afskaffer forlagene, men så får vi altså også færre bøger. Det hænger jo sammen, og vi kan ikke realistisk se på det som, at vi bare kan blæse på producenterne og jorde dem, fordi de har altså også en vigtig funktion i fødekæden. Ja, tak. Jeg tror, at spørgsmålet er, skal besvares med både og, altså at de unge, der er en del unge, som ligesom resten af befolkningen ikke ved særlig meget om, hvad man må og ikke må på internettet. Der er der helt klart en udfordring i en oplysningsindsats. Men der er altså også en del unge, som udmærket ved, at det at fildele, det at distribuere noget musik og film og litteratur til andre i et fildelingsnetværk, at det må man ikke, medmindre man har tilladelse til det. Og så gør man det bevidst for nogen, jeg tror det er meget lille gruppes vedkommende af ideologisk grund, og som jeg var inde på før, for en stor gruppes vedkommende, fordi ja, det kan man, og så sparer man nogle penge. Og der er der en meget stor opgave i at uddanne de her unge, forklare dem hele baggrunden for, at man har en ophavsret, altså at der er nogen, der skal forsøge at leve af det her, for at der kan blive skabt nye værker, og i det hele taget skabe noget respekt om, ikke så meget ophavsretten som sådan, men den kulturelle fødekæde, at kunst ikke kommer ud af ingenting. Der er nogen, der har skabt det, der er nogen, der har produceret det, og hvis man vil have mere af samme skuffe, så skal der altså være nogen til at betale for det. Ja, der var et spørgsmål der, og siden hernede. Og så skal vi snakke noget frokost. Så I skal skynde jer, hvis I skal på banen. Jeg hedder Ivan Petersen. Jeg er formand i en forening af 650 ophavsmænd til populærmusik. Den opdragende funktion stopper aldrig. Jeg blev interviewet af TV Glad i går. Det er rent faktisk muligt at forklare en udviklingshemmet om essensen af The Statute of St. Anne, eller Statute of Anne, at hvor der også i teksten står, at kunstneren ophavsmanden skal opmuntres ved anerkendelsen af hans værk og ved betalingen for brugen, fordi han skal også være i stand til at sende sine børn i skole til samfundets bedste, og han skal også være i stand til at føde og klæde dem. Det kan man godt forstå på TV Glad, og det kan enhver borger, man fortæller om det øje til øje, forstå. Det er bare sådan, at den der regel om, at jo flere man er forsamlet, jo lavere bliver intelligenskvotienten, det er vældigt gældende på internettet. Jeg bliver også nødt til at sige, at ligesom vi har en finanskrise, så er vi i øjeblikket i en krise med hensyn til børneopdragelse. Jeg mener, der er ingen unge forældre i dag, der er i stand til at opdrage deres børn, så man kan holde ud og være i det samme rum som ungerne. Og den hurdle skal vi først over, inden vi kan begynde at lære dem om moral og opføre sig ordentligt. Jeg har lige boet på Hotel Randers, hvor Sheryl Crow var gæst. Hun kan fandme rende med heller ikke opdrage sine unge, kan jeg ellers godt fortælle jer. Og det går rigtig lang tid, inden vi får den her opdragende. Og vi skal jo i virkeligheden diskutere moral. En gang i det her land, der stod man stille om natten ved rødt lys med en fodgængerovergang, selvom der ikke var skyggen af trafik. Fordi et eller andet sted inde i vores DNA, der vidste vi, at det var rigtig godt, hvis vi gjorde det instinktivt, for det ville gavne os om dagen. Vi er langt forbi det, og på den anden side, så skal vi også leve af en vis rebelskhed, i hvert fald når landet er så lille, som det er. Men velvidende, at den her opdragende funktion aldrig holder op, velvidende, at den ikke giver store resultater i øjeblikket, så bliver vi nødt til at bruge det udsagn, der kom derop. The answer is within the machine. Vi bliver nødt til at lave nogle ordninger, der sørger for, at alle betaler for kunst, viden og underholdningsforbrug på nettet. Jeg håber og tror, at folk, der er meget klogere end mig, ved, hvordan vi skal løse det problem. Jeg tror faktisk, det kan lade sig gøre. Og det, jeg bare vil sige til slut, det er, det må kunne lykkes at fortælle revl og krat, dumme og kloge, unge og gamle, at hvis alle er med til at betale for forbruget, så bliver det meget, meget billigere for den enkelte, og så kan det ved Gud ikke betale sig at snyde. Er det til Ivan? Ja, kort. Det er ikke til Ivan, det er til situation. Nå, så er der faktisk en, der vil spørge om noget før dig. Så hvis det ikke er konkret til det, Anders. Tak. Der var der nemlig et spørgsmål der, og vi skal lige... Ja, det var dig. Og vi skal have frokost, for jeg har lovet at holde tiden. Og jeres skyld. Jeg hedder Lene Stampe. Jeg er bibliotekar og forbruger. Jeg vil godt lige en lille kommentar, fordi nu snakker vi rigtig meget om musik. Og gerne et spørgsmål i enden også. Mit spørgsmål, en kommentar er, jeg har købt rigtig meget musik helt lovligt på
mange, mange forskellige platforme og betale for dem hver gang. Det synes jeg er en del af det, den her problemstilling. Men den anden ting, jeg egentlig godt vil spørge jer om, det er, hvordan I forholder jer til den del af ophavsretten, som i virkeligheden forhindrer, at noget bliver brugt. Fordi der er jo ting, som, hvor at der er ejerskab til en ophavsret, men at det bliver for eksempel genoptrykt eller genudgivet, eller det er slet ikke tilgængeligt i handel og vandel. Så jeg kunne godt tænke mig at vide, om vi faktisk har en holdning til det. Det var der mange, der havde. Jeg tror, vi tager dig. Så kan I komme med. Jamen, det er et velkendt problem, og jeg læste faktisk for nyligt i en af Jane Austens romaner, der var sådan et gammelt forord, hvor hun skrev, at i forbindelse med udgivelsen af, det var, jeg tror, det var Northanger Abbey, der var copyrighten til den her roman var blevet købt af en, og så en forlægger, som så derefter havde undladt at udgive den her bog. I sidste ende, efter måske 15 år, eller sådan noget, så udkom den så alligevel, men hun skrev i det her forord, at hun forstod ikke, hvorfor var der en, der havde købt eneretten til at udgive den her bog, og så havde han undladt at gøre det. Det gode var så, at man i britisk ophavsret rent faktisk havde en regel om, at hvis en ophavsret ikke blev brugt inden for en eller anden vis årrække, det var i 1911, ophavsretten i, eller Copyright Act i Storbritannien, så hvis den ikke blev brugt, så bortfaldt den altså, eller så var den fri igen, så var den public domain, eller faldt tilbage eventuelt, hvis det var inden for perioden, beskyttelsesperioden, faldt den tilbage til forfatteren. Men den paragraf findes desværre ikke længere, men det var i hvert fald en god måde, synes jeg. Okay, det har vi i Danmark nu. Godt. Ja. Ja, tak. Det er jo sådan en velkendt fordom, at ophavsretten kan være en bremseklods for at få adgang til materiale og for at få lov til at bruge materiale. Og sådan har det måske også været tidligere, at det har været meget svært at få lov til at gøre forskellige ting. Men jeg synes, det der er sket de sidste 20 år, det er, at rettighedsorganisationer er blevet meget, meget bedre til at licensere tingene, til at give tilladelser og gøre tingene så let som muligt for forbrugerne. For eksempel, da Danmarks Radio for nogle år siden vi til at digitalisere hele deres mange hundrede tusind timer af radio og tv, så sad alle og rev hårdt af sig selv og af hinanden. Hvordan pokker skal det kunne lade sig gøre? Vi skulle ud og spørge alle de døde og levende kunstnere, der har været med, og forfattere og hvad vi har. Og hvad gør man så? Jamen, så laver man en kollektiv aftale med rettighedsorganisationerne samlet i Copydan, og vi laver en aftalelicens, som sikrer, at det også gælder for alle dem, som er udenfor. Så tingene kan lade sig gøre ved, at man går sammen i nogle kollektive ordninger. Ja, sidste kommentar. Der findes masser af løsninger, og internettet er vejen frem, men man får selvfølgelig ikke folk til at lægge tingene ud, hvis ikke de kan være nogenlunde sikre på, at de så også faktisk får pengene for det. Så det er derfor, at den ideologi, som piraterne spreder ud, og nogle af dem gør det bevidst politisk, den er jo simpelthen gift for det, de egentlig ønsker, nemlig adgang til tingene. Men det er da også klart, at vi lever i et marked, og der er visse ting, som vil være svære at få fat i, altså for eksempel genudgivelse af bøger, den slags, det kræver, der læsere. Det er jo ikke anderledes, end at vi, der har store fødder, vi har altså også mindre udvalg af sko, fordi der er få, der laver størrelse 49 op efter. Der er dog folk, der laver sko i din størrelse også. Og jeg kan ikke lade være med at tænke, at vi kunne godt sidde og skælde ud på alle mulige unger, og de opfører sig ikke ordentligt, og verden er at lave, det var meget bedre for dengang, osv. Men det gælder jo masser af forhold i samfundet, at man kunne ønske sig, at folk opfører sig anderledes. Det er vel altid, når man overbeviser dem om, at de ikke har noget andet valg, eller når der er penge i det, eller interesser i det, at sådan noget lykkes. Det viser historien vel strengt taget også. Ja. Jeg vil bare lige komme til det, at det er jo netop også at forsøge at forklare de unge igen, at tingene ikke kommer ud af ingenting. Og jeg synes, et meget godt eksempel nu, Ivan sagde noget før, han fortalte mig en anekdote, når han har oplevet for mange år siden, at da han udgivet en ny plade, så var han rundt på landets lokalradioer for at reklamere for den her nyudgivelse. Så kom han til en lokalradiostation, hvor der sad en lidt sløv redaktør, og sagde sådan om, Ivan, nu er du udgivet en ny plade. Hvad var der vejen med den gamle? og det er lige præcis det, som vi skal nå frem til. Jamen, hvis vi bare holder os
til det gamle, så går vi jo i stå som kulturnation og som kulturforbruger og sådan noget. Der skal hele tiden skabes nye spændende ting, og det er det, det hele drejer sig om. Og min pointe er bare, at ingenting kommer ud af ingenting. Jo, det gør det jo rent faktisk. Det kommer jo ud af ingenting, indtil det modsatte er bevist. Altså, man kan jo netop gøre, hvad man vil, indtil der ikke længere er en musikbranche måske. Men Anders, får lov at få det sidste ord. Og så jamen, jeg vil egentlig bare reklamere for, at det er muligt at påvirke de unge. Men nu, det der med de unge, det er jo faktisk hver andet år, ikke? Så kommer der et nyt lag. Det er hele tiden noget, det er en proces, det er noget, en dynamisk udvikling i samfundet, dynamisk påvirkning, grundskole, førskole, gymnasieskole, uddannelse. Man skal bare vedtage, at man gør det, og der skal være noget entydighed, så man ikke flakser fra side til side. Og det kan godt være, at man er forskellig opfattende på det her område. Det vil sige, at alle jer på AC-området har en. Jeg mærker lige lidt tvistigheder der, ikke? Men jeg kan bare sige, at på musikens område er vi i hvert fald hulens enige blandt autorer, udøvere og producenter, at det her, det kæmper vi for. Og der er så meget andet, de også skal lære i den danske folkeskole. De må ikke drikke, de må ikke gå med drenge, de skal spise sundt osv. osv. Kort kommentar. Ja, må det. Ja, jeg hedder Bente Sej. Jeg er formand for Tegnerne, Tegnerforbundet af 1919. Jeg har bare sådan en lille tanke, jeg fik, da Mikkel spillede. Og det, vi kunne gøre selv, det var måske at arbejde så selvstændigt og så originalt som muligt, netop som Mikkel gjorde. Så vil det være så svært at kopiere os. Det er korrekt. Og hvis man alle spillede live, så var der heller ikke noget at gøre. Så i virkeligheden, så må vi bare opfordre til nogle flere live-koncerter, du har ret. Og dermed, tak for første runde.